Her har vi kosinusrelationerne, hvor A, B og C, det er sider, og stor A, det er en vinkel. Og egentlig er det lige meget, hvad for nogle bogstaver man bruger herhen. Det, der bare er vigtigt at vide, det er, at stor A, det er en vinkel, vi har, og lille A, det er så den side, der står over for vinklen. Den her formel kan så omskrives til den her form, der står hernede. Så det er egentlig det samme, det der står heroppe og hernede, men øverst så har vi den stående, så den er klar til brug, når man skal bestemme en side, og hernede er den klar til at bruge, når man skal bestemme en vinkel. Kosinusrelationerne kan man bruge i vilkårlige trekanter. Men lad os prøve at kigge på, hvordan man kan bruge dem her. Her har vi en trekant, og vi har fået oplyst alle tre sider, og vi skal så bestemme vinklerne i den her trekant. Det er jo en vinkel, vi skal bestemme, så vi kigger altså på det, der står hernede. Så hvad kan vi gøre? Vi skriver her kosinus til, og hvad for en vinkel skal vi starte med at finde? Vi kan starte med at finde den her. Så kosinus til A er lige med, og der har vi så B i anden plus C i anden, så det må være altså de her to sider, altså B i anden plus C i anden minus den her side A i anden. Sådan. Og hernede har vi så 2 gange B gange C. Så 2 gange B gange C, som var 12. Sådan. Godt. Men hvad kan vi gøre herfra? Vi skal jo have fat i A. Så hvordan fjerner vi det der kosinus? Det gør vi ved at sige kosinus i minus første til begge sider. Det er en omvendte funktion. Så kosinus i minus første til alt det, der står herinde. Sådan der. Og det, der står herinde, det kan man faktisk godt regne ud. Men kosinus i minus første til det her, det kan man så ikke regne ud uden hjælpemidler. Så vi tager altså det hele på kas. Og hvis der man så må bruge kas, lomregner, så skal vi tage kosinus i minus første. Og det må man altså ikke skrive på Tier Inspire. Der skriver man i stedet for ARC, altså ark, kos, til alt det, der står herinde. Sådan der. Og så skal vi huske at regne i grader. Sådan. Så vinkel A, den er altså 31,59 grader. Det skriver vi lige her. Og det er et lille A, der står her. Det er fordi Tier Inspire skelner ikke mellem små og store bogstaver. Men vi forstår godt, at det er vinklen her, vi har fat i. Så stor A er lige med 31,59 grader. Sådan der. Så skal vi altså også have de andre vinkler, og vi kan tage vinkel C. Det kan vi tage. Så kosinus til C, det er lige med. Og igen, det er jo lige meget, hvad for nogle bogstaver vi har med at gøre her, om det er A, B, C, Q eller S, eller hvad det nu er. Det vigtige det er bare at vide, at den her vinkel, det er den vinkel, der står over for den her side. Så de hører altså sammen. Så nu når det er C, vi har med at gøre, jamen, så det her, det er vores modstående side. Så i stedet for minus A i anden, der skriver så minus C i anden til sidst. For de andre to sider, det er altså dem her, vi har. Så 10 i anden plus 18 i anden er lige med 2 gange 10 gange 18. Sådan. Og så for at få C, så siger vi så kosinus i minus første til alt det, der står herover. Sådan der. Og vi får så Tier Inspire til at regne ud for os. Så arc cos, ligesom vi gjorde før. Sådan der. Og husker igen, det skal være grader. Så 38,94 grader, det er altså vinkel C. Det skriver vi lige her. 38,94 grader, sådan der. Og så mangler vi altså til sidst vinkel B. Og der behøver vi altså ikke gøre det helt store, for der ved vi, at vinkelsummen det er 180 grader. Så 180 minus 38,94 minus 31,59,
Det er jo vinkel B. Nu får vi lomregner til at regne ud for os. De gør os altså 109,47. Det er altså den her vinkel. Så 109,47. Sådan der. Vi kigger på et andet eksempel nu. Her skal vi så bestemme den her side også, og de her to vinkler. Så hvad kan vi gøre her? Det er jo en side, vi skal have fat i. Så det er jo den her form, vi skal bruge. Og det er altså den her side, vi ikke kender. Så vi skriver hernede, CN, det er den, vi ikke kender, er lige med BN, som er den her side. Og det er jo faktisk lige meget igen, om det er A, B, C, hvad vi kalder den, men det er bare en af de her sider. Så den her side i anden plus den anden side i anden minus 2 gange de her sider gange cosinus til den vinkel, der står over for den her side, som vi ikke kender. Det vil sige vinkel C her. Sådan. Og det er jo C, vi skal have fat i, og ikke C i anden. Så vi skriver C er lige med kvadratroden af alt det, der står herover. Sådan. Og vi kan så få Tjern bare til at regne ud for os. Det giver os altså 11,44. Så det var altså den her side. Så nu har vi altså alle sider, og vi skal så bestemme de her to vinkler også. Så hvad for en vinkel skal vi tage? Vi kan tage vinkel A. Så vi skriver her cosinus til A er lige med, og det er jo så den her form, vi bruger, ikke? Så det er jo så lige med de to sider i anden, som ikke står over for vinkel A, det vil sige de her to sider i anden. Så 15 i anden plus 11,44 i anden minus den her side, der står over for i anden, dividerer med 2 gange 15 gange 11,44. Og det her er jo så cosinus A. Så A er så lige med cosinus i minus første til alt det, der står herover. Sådan der. Og igen på kast måtte vi jo ikke skrive, på Tjern Speyer måtte vi ikke skrive cosinus minus første, der skriver vi ARC cos. Og hvad giver det? Det giver så 26,6 grader. Det er altså den her vinkel. Det kan vi lige skrive her. 26,6 grader. Sådan. Det var altså vinkel A. Og vinkel B, den er så heldigvis let at finde, fordi at det må så være 180 minus vinkel A minus den anden vinkel også. Den tredje vinkel her. Så 106,4. 106,4. Sådan. Det var cosinusrelationerne.